Vores svævende senge skal udstyres med kraftige rammer af egetræ. Derfor er jeg taget til Fyn for at handle. Vi forsøger i vores byggeri at begrænse brugen af forskellige materialer. Faktisk tror vi, at det lykkes os kun at bruge beton, rustfrit stål og så egetræ. Og når det kommer til egetræ, så er der sådan set kun én mand, man skal snakke med. Og det er en, som har et navn, der borger for kvalitet, når det kommer til egetræ. Hej Henning. Hej Thomas. Hej. Og det er ikke, fordi han hedder Henning. Hvad hedder du til efternavn? Egelund. Og det er derfor, du importerer egetræ. Ja. Skal vi ikke bare jo, sige det? Det siger vi bare. Det er hovedsageligt for skove i Tyskland og Frankrig. Så alt det her træ, det er fra primært Tyskland og Frankrig? Ja, præcis. Jeg vil jo gerne have noget godt egetræ, og jeg vil gerne betale så lidt som muligt. Ja. Og jeg synes, der er et kæmpe spænd. Ja. Nogle gange finder man noget, der er helt vildt billigt, og så er der noget, der koster det, man forventer, det vil koste. Ja. Og jeg tænker, det har noget med tørringen at gøre. Ja, det har det. Altså det billigste er jo selvfølgelig, at man køber træet, når det er fældet, kan man sige. Ja. Men så er det for fugtigt, vådt, til det kan bruges indendørs. Så når træet det er skåret op, jamen så skal det lufttørre først. Træet skal tørre lige så stille og roligt, for ellers så sprækker det. I hvor lang tid? Jamen det skal gerne lufttørre, i hvert fald 1 til 2 år udenfor. Så kommer det indenfor i en tørrestue, og der skal det så stå ind i den der tørrestue et sted imellem 1,5 til 1,5 år. Og det er så godt nok til, at det kan jeg så lave senge og hylder ja. Og alt sådan noget af, uden at det så uden det vrider sig, ja. Alle og enhver kan komme og købe her, ligesom vi gør. Lige præcis, ja. Det er faktisk nogen som mig, som du sælger ja. Til. Folk, der laver borde, enten professionelt for at sælge dem videre, eller ja. Nogen, der selv vil lave ja. Et plankebord, ja. Typisk. Ja. Altså, jeg tager mig jo lidt af alle de kunder, plejer at sige, som de andre ikke vil tage sig af, fordi der ikke er nok mængde i dem. Det her, ikke? Ja. Det er vildt. Prøv lige at fortælle, hvad det her er, fordi umiddelbart så tror man, det er en eller anden snudebille, der har ja. Lavet et eller andet, eller det er noget, lidt, ja. Noget naturligt halløj. Ja. De her spor ind her, og de der huller? Ja, det sorte, altså, det er jo nogle projektiler, der er kommet ind i egetræet, når der kommer når et fremmedlegeme ind i kernen her, i gavsyren, jamen så bliver det jo farvet sådan her, mørkt her. Og det vil jo så være i træet hele tiden. Det her, så, det er måske projektiler fra 1. verdenskrig eller 2. verdenskrig? Ja, det er i hvert fald, altså lige umiddelbart ud at dømme fra træets bredde og sådan noget, så tror jeg måske nok, vi kunne være i 2. verdenskrig. Mine venner synes, at jeg er noget af en krejler, ikke? Ja. Det vil jeg godt forsøge mig med nu her. Fordi jeg tænker, at det der, det er jo, der kan man ikke tage fuld pris for sådan noget her. Det er jo historie, så det kan man godt tage fuld pris for. Okay, det var mit argument. Du fik bare vendt det. Fordi jeg synes jo, det er, udover det er tragisk, og det ja. Er krig og ja. Alt muligt, så er det på en eller anden måde også enormt spændende. Ja, altså tyskerne, de siger, det er historie, og ja. Det skal vi også bevare. Så når de nogle gange laver nogle borde eller noget andet, hvor der er det her i, så lader de det faktisk være. For man kan se, altså en selvom det var dem, der var skyld i krigen. Ja, det synes jeg. Det er lige kægt nok. Hvis den her den er for dyr til dig, men du synes, den er fantastisk flot, du kun skal bruge det halve, så skærer jeg den over, og så betaler du kun for det, du får med. Tjekket. Den har samme længde som den her, 4,40 ja. Meter. Ja. 2,20 meter til det hele, 1,60 og 1,80. Den kan du lægge sammen, de to måler, jeg har jo 3,70 op til. Jeg synes, jeg er ret god med tal, men du taler eddermame hurtigt. Det gik da som smør. Og det er fordi træet er tørt. Når træet er tørt, så er der ingen problem i at skære det. Ikke? Så er der nogen, der køber en seng i Ilva eller IKEA, ja. Og intet ondt om det. Men er det her federe? Ja, det er det. Det tror jeg vist nok, det er.